Hej hej, jeg er Benny One, og velkommen til endnu en vlog. Jeg går i øjeblikket ned ad trappen, fordi jeg skal hen og se noget biograffilm. Og det skal jeg faktisk sammen med... Samarita og yeah. Robin. Together they are called Robin Samse. Vi skal ind og se... Det er ikke premieren, det er gala-premieren på Skammerens Datter, vi faktisk ind og se nu. Det bliver ret... Det bliver virkelig mærkeligt, at skulle se en gala på mere. Det bliver mega anderledes. Det er jo ikke noget, man normalt så på muligheden for. Og det mest underlige kommer til at blive virkelig det der med, jeg håber virkelig meget, at det ikke er sådan, at alle pingviner derovre, og vi bare er nogle af de bare kommer noget normalt tøj. Ja. Går vi med kamera? Hvad så? Med gunkeren her. Er du også kendt? Ja, okay, det er knap. Så vi skal faktisk ind til Imperial nu. Det bliver rimelig nice. Det bliver rimelig ja, flækker end gunkeren. Det er rigtig spændende. Det er en flot hue, du har på, Samarita. Det må jeg sige. Der er en god antenne på. God lydløs... Soundproof vindstød. Bare glem det. Det kan. Så nu skal vi ned til metroen. Det bliver mega fedt. Mega fedt. Det, der sker nu, det er, at Robins rejsekort tror, at Robin er under 17 år gammel. Og det er ikke så godt, fordi det er han ikke. Han er en gammel mand på 30 år. Han er bare og nu er han klar. Det var langt bager. Så smutter vi. Så skal vi gøres. Hvis der var, her skal vi vej, skal vi ikke. Her skal vi vej, skal vi over en anden tid. Og det dejlige ved metroen, det er, at man kan lige få pudset skoen lidt, inden man skal til gala. Det er en feature, det er en gala-feature. Så det er, det er dejligt. Det er sgu dejligt. Det er dejligt, som man siger. Det er dejligt. Det er dejligt. Dejligt for det. Det er mega dejligt. Pus skoene, inden vi skal til gala. Kom så. Pus. Altså nu er vi så kommet ind til Vesterport station, ikke? Og lige herover der er Imperial. Og det er jo bare meget nyt for både Robin og Samarita, fordi at... hvad var det lige, du sagde, du troede, det var? Jamen, jeg synes, det ligner en kæmpe slikbutik eller sådan noget. Altså, har du set nogle slikbutik, der er så store? Nej, det er derfor, jeg synes, det er sejt. Ja, du ved, at i Danmark, så er lige midt på omkring strået der, midt i København der, der ligger verdens største slikbutik, Imperial. Der er vi altså en lille smule slikne, er vi. God for land. Må du sige det? Du må sige det. Vi er altså en lille smule slikne i Danmark. Så... Det bliver altså en kuglerunde. Det bliver spændende at finde rundt derinde. Ja. Jeg ved ikke, hvor... Der står salnummer og sådan noget på den der sæde der. Det er meget godt. Ja, det står på det. Husk. Jeg samler faktisk biografbilletter. Jeg har gemt dem alle sammen, siden jeg var 14. Nej, siden år 2000, så. I 14 år. 15 år. Du er ikke særlig... mindre tal. Jeg har lige glemt det, at det ikke er Imperial. Ja. I hvert fald ikke Imperial. Den ligger... Jeg skal nok finde det, ikke altså? Ja, det skal vi nok. Epic thing. Kom lige ind til manden, der sagde, undskyld, men det er bare fordi, der står sal 1 og 2 og sådan noget der. Hvor er sal, hvor er halv E? Og det er fordi, det er Imperial. Nå, sådan noget. Nå, fuck. Åh ja, jeg kan ikke huske sådan noget. Det er totalt pinligt, hvis jeg giver sådan noget. Ja, det finder ud af, ikke? Ja, jeg må sige, at det ser lidt mere rigtigt ud derovre. Ja, der er så meget andet, ikke? Det lyder lidt mere rigtigt. Og så også lidt, der står lidt mange mennesker hernede, og hvad hedder det, der er sådan en rød løber, så det ser lidt mere, altså bare en lille smule mere rigtigt ud. Det ser lidt mere rigtigt ud end det andet der. Så vi skal bare følge den røde tråd, så kommer vi nok derhen. Okay, nu står vi så inde her, jeg er ikke helt sikker. Jeg tror, at vi alle sammen skal ind og se det samme film, og der er bare lidt mennesker, ikke? Må vi ikke se mig? Altså, jeg vil skyde på, at der er i hvert fald mere end én herinde lige nu. Det tror jeg. Så det er egentlig tight. Så er lige cirkus. Ja, det er tight. Der er en, man kender derovre. Der er der fra Amazon der. Ja, det er også meget fedt, altså. Men nu kan jeg købe mig fremad. Det var nice, den er. Okay, nu er vi simpelthen fået vores billetter over. Og I kan se, der er en masse cosplayers, der står herinde. Han er sådan lidt SM, tror jeg, med herovre. Og der er faktisk sådan herovre. Så, nu kommer vagterne. Jeg kan lade ham der, hvis han giver dig en skalle, ikke? Så gør det fandme ondt. Det gør det. Det gør nas. Det gør virkelig nas. Og som man kan sige, vi går rundt, og der er stadig nogen, der skal tage billeder her. Og vi går rundt og tænker sådan, oh my god, der er den der skuespiller, og den der, og lige så kommer der flere hen til Robin Samse, og også noget der, bare sådan, oh my god, det er Robin Samse, og sådan noget der, det er helt vildt. Men det er fedt, altså der er super mange mennesker, det er helt vildt svært. Så det er cool. Jeg glæder mig til at se filmen. Jeg har ikke læst bogen, så det bliver spændende at se filmen. Nej, jeg vil så ved på, at der er nogen, der siger, nej, bogen er bedre. Bogen er bedre. Så sådan er det altid. Nu må vi se. Nå, det kan jeg altså ikke svare på, vel? Det kan I måske svare på, når I engang ser den. Der er premiere den 26. marts. Det er cool. Et eller andet. Og Robin, har du købt sig en lille cola her? Ja, vi har købt lidt cola.
Og det er så kun til, at vi skal lige have fokus af. Så kun til samme ridser den der, ikke? Du se. Fuck, der er bare ikke noget fokus, altså. Så det skal ske. Så meget dumme står sådan her. Sarah, vi. Yes, vi gør. Skal der have fingre? Jeg gik over til nogle dame der og sagde, hun havde noget i håret, men hun kiggede bare surt på mig. Det var ikke så rart, altså. Det var det. Det går nok. Det går nok. Du har også noget i håret. Nå, det er bare mos. Ja, det er, okay, det er okay. Det er selvgroet. Er du også? Det er okay. Det er okay, Robin. Ja. Det er okay. Det går okay. Du behøver ikke skamme dig så meget, ikke? Nej. Det er okay. Så nu sidder vi i biografen, og nu skal vi se, at nu starter filmen lige om lidt. Bare sådan kæmpe, det sygeste, sygeste pornolys. Altså, det er sådan, skal. Altså, det er red light. Jeg tænker bare, at der skal være sådan noget. Og så lige som tror jeg ikke, det bliver bedre, ikke? Så kommer der sådan en rar dame, der siger, nu skal jeg lige have en ordentlig rød stang lige der. Så jeg har fået sådan noget highball slik. Jeg har altså ikke gad at købe noget slik eller noget slik, men nu må jeg jo spise det. Jeg vil jo så spise det. Hvad du siger, unge mand? Hvad du siger med din potens for længere der? Hvad du siger? Hey. Du kan faktisk se. Ja, vi kan sidde og se hinandens. Så hvis jeg vender skærmen. Så kan jeg lige vende om her. Så kan lige... Nej, hvor fanden var det? Vend om, så jeg kan se. Sådan der. Ja. Camera-ception. Ja. Og som alle de andre vlogger, der også er her. Åh, oh, nej. Okay, så må jeg tage en video, går i gang, når jeg skal se filmen sådan noget, ikke? Det er lige, at du gør sådan her. Ja, han er så lige... Du spiller den ramme af i nakken, altså. Det går, ikke? Du er helt våd og alt muligt. Ej. Ej, altså. Det er bare nej. Så kan vi jo af gode grunde ikke optage ret meget mere snart. Nej, den er ikke så godt. Men vi dukker lige tilbage efter filmen, der går. Og det tager bare et spil, så er det bare. Så er det nice, ja. Nice. Meget for selv. Skal vi se en mor med sit barn, og det drejer sig om Stina Ekblad, en vidunderlig ond morskikkelse, så jeg pjattede med dig, Stina. Vil du ikke sidde og tage din lille dreng med herop, Peter Plaborg? Jeg er den onde. To yderligere fantastiske, dygtige, dedikerede, begavede. Og så mens, så står vi udenfor. Ja, lige med. Altså, nu skal vi også prøve at ikke spoil for meget, ikke? Det var totalt nede at spoil for meget, ikke? Ja, det var også. Så det var god, ikke? Det var okay. Og du kan lige starte læse bogen, så det var sådan i forhold til... Jeg har læst bogen, men jeg kan overhovedet ikke huske det, for det var i 5. klasse, og det var ikke sådan rigtig en, der jeg sådan havde lyst til at læse. Du ved, det er folkeskolebøger. Jeg kan ikke engang lade, hvad siger jeg? Ja, jeg ved ikke, altså. Jeg synes bare, den var god. Ja, jeg synes også, det var okay. Robin han er ude og skide hardcore lige nu. Ja, så glad var han på filmen. Ja, det var sådan, og han må bare holde sig hele filmen igennem, ikke? Det var bare så spændt. Nok om mig, kom her. Så. Ja. Du holdt dig jo hele filmen igennem, fordi du bare... Ja, ja, altså, det var lige til sidst, ikke? Kunne ikke men kunne bare, den der lille cola der, ikke? Det var ikke så godt til sidst. Ja, det. Så jeg godt nok, du synes skide, men næsten til sidst. Ja, jeg synes faktisk, det er rigtig fedt. Jamen, jeg har lige skidt på piskungen. Ja. I'm sorry. Yeah, I'm one of those guys. One of those guys. Men det er rigtig fedt. Nu skal vi faktisk... Der er totalt mange mennesker inde. Og det er også bare... Altså, det jeg så lige før, det var faktisk, du ved, hvor de uddeler præmier. Ja, det er også... Ja, de uddeler lige nogle præmier, ikke? Så jeg er årets bedste skuespiller i Skammers datter. Ej, de fik nogle, du ved, ting, tror jeg, der er med sådan noget der. Ja. Det er meget mærkeligt sådan at se dem i filmen i real life. Det synes jeg var meget sjovt. Altså, det var underligt. Ja. Så det var cool nok. Så nu skal vi faktisk hjem af, fordi ja, I to skal nå at flygge og sådan noget der. Ja, jeg skal bare... Det er stresset lige nu. Altså, jeg skal bare hjem. Ja, skal tilbage til Aalborg. Ja, det. Nu er jeg kl. 12, og jeg skal i skole i morgen, så... Ja, bare lidt. Life. Jeg skal bare... Ja, jeg skal... Det ved jeg ikke engang. Jeg skal bare hjem, tror jeg. Hvor er det? Nå, det er bare så sømmes og godstid. Altså, ja. jeg kunne bare blive der, altså. Ja. Jeg gider ikke gå rundt alene og svare, nej, det er spændende. Happy. Og det er også, jeg vil sige, det er noget af en oplevelse. Det er første gang nogensinde, jeg har været til galapremiere. Jeg tror også, de andre kan. Jamen, det er det. Jeg tror også, de andre kan sige. Det er meget mærkeligt. Det er meget mærkeligt. Men det er meget mærkeligt, som den eneste grund med kameraet, der snakker til sig selv. Ja.
Ja. Men det kommer der jo nok meget mere i fremtiden, tror jeg. Godt, det er nice. Very nice. Nu skal bare hjem, så skal de andre også. Ja. Jeg vil bare sige, jeg håber, I har nydt den her blog her. Hvis I har, så husk at like. Og hvis I gerne vil se de andres blog, så er linket ned i description. Og daddy's going to be very nice. Ja. Okay. Nå, det er rødt, mand. Fuck. Og så der er en anden imperial derovre. Den kan vi ikke se. Lige meget. Vi ses. Kan vi sige hej hej? Hej hej. Er dybere, ikke? Hej hej. Hej hej. Hej hej.